komme ud og løbe på tur. Ja. Så løber opad. Nej, men ulykker ned. Ja, det kan måske virke en anelse køligt, man står lige her i skyggen. Men går I hen i solen, så er jeg sikker på, at der er varmere. Det kan I selvfølgelig ikke, for I skal jo starte her, men I kommer ud og løbe. Og jeg garanterer for, at I får varme, når I kommer afsted. Det er så cirka 900 løber, der skal til, og jeg kan se, at der kan stå en 10-11 løber ved siden af hinanden. Og I kommer til at stå en 100 rækker med at løbe hinanden. Fordi at man skal løbe stærkt. Men ikke endnu, der er 4 minutter. Jeg kan se et par stykker af måske blevet hurtige herrer, som var varme op, og der er 4, som var ikke hjemme over 1900, så det er klar. 10 sekunder. 7, 5, 4, 3, 2, 1. God tur! God tur til alle sammen. Det gør ikke noget, man går hernede i starten. Det er første, I kommer forbi. De store måler her, I får jer startet jeres bil, så tag bare til hovedet og giv en gas, når I nu kommer forbi her. Så fik vi sendt 900 løber afsted. Bare måske lige de sidste 100. En rigtig god tur til jer alle sammen. Der kommer lige et par løbevogne. Det bliver måske en hård uge for dem i dag. Og derfor vi har alle vendt over. Så